Løjs YouTube. I dag der vil jeg vise hvordan man hvis man ikke kan komme ind på sin bucket server, så vil jeg vise hvordan man logger ind med noget der hedder Hamachi. Så det man starter med, det er at man bare åbner sit Google, og så skriver man det her Hamachi, men der kommer også link i beskrivelsen, så det behøver I ikke. Tag den her unmanage, trykker lige her, og så hvis I er Mac, så skal I downloade den her. Trykker bare download now, og så åbner I den bare, kør, så bare Danish, kommer ind på hvad I vil have, bare næste, jeg accepterer, så kan I vælge hvor I vil have den her, og ja, eller skrivebord, eller genvej på skrivebordet hvis I vil have det. Og sådan installeret, så skal I bare trykke afslut, og så starter Hamachi. Så kan I se her, så skal I lige trykke på den her, så skal I have et navn. Jeg kalder mig for Turbo Gaming, og så skal I lige undersøge et eller andet. Sådan der. Så kan I se her, at jeg har fået sådan en IP her. Så skal I lige lave et netværk, så folk kan join jer. Kan I for eksempel kalde det for Turbo Server. Ja. Så adgangskoden, det kan I for eksempel bare skrive 2, 3, 4, eller hvad I nu har lyst til. 2, 3, 4. Og så bare opret. Og der er nogen der bruger det, så bare DK TurboServer.dk står der så her, ikke? Og så hvis jeres venner skal joine netværket, så skal de bare trykke her tilslut nyt netværk, og så skal de bare skrive det her TurboServer.dk. Men I skal jo selvfølgelig lave jeres eget navn og kode. Så skriver de bare 1, 2, 3, 4, og så trykker de tilslut, så kommer der sådan en IP de kan tage fra dit navn. Så står der sådan Turbo Gaming, det navn man har taget, og så kan man højreklikke og så tage kopiere IPv4 adresse, og det er den her, men lige nu er der ikke nogen inde på mit netværk. Så åbner man bare sit Minecraft, og lige vi gør det, så skal vi lige have serveren åbnet. Og det her, det er serverprogram, som jeg har brugt i mine andre episoder, men du kan også godt gøre det her med normal Minecraft og med Bucket og FeedDB, der er lige meget hvad det er. Så åbner du bare din Minecraft. Så her. Kan du køre herned. Sådan der. Så kan I se her, Turbo Gaming Server. Og ja, det er sådan det virker. Så ja, vi ses YouTube.